Til daglig er jeg præst, men i 2012 fik jeg 3 måneders orlov for at tage ud i vildmarken. Kort fortalt var jeg motiveret af 3 ting. For det første drømmen om at være en hel sommer i vildmarken. Padle og vandre, plukke bær og fiske. For det andet var der forskellige spørgsmål, der rumsterede og ikke ville slippe mig. Det mest påtrængende for mig var om glæde. Hver eneste uge forkynder præster det glædelige budskab, men bliver kirkegængere virkelig glade? Ligesom nyforelskede par, ligesom når man vinder i fodbold eller fanger en rekordfisk. For at tænke over disse spørgsmål, lod jeg mig inspirere af pilgrimme og eventyr. Og netop det var den tredje motivation. For mennesker har i årtusinder draget afsted og opsøgt ensomheden for at tænke og lære nyt om det at være menneske. Var det så ikke mere nærliggende at tage på pilgrimsvandring, kan man spørge? Jo, måske. Men når jeg betragter mit indre liv, så minder det mere om et ufremkommeligt og rodet vildnis, end om en flot gammel pilgrimsvej. Derfor blev det vildmarken. Det var spændende og krævende at planlægge alt det praktiske ved turen. Men en endnu større udfordring var, hvordan skulle jeg gribe det åndelige an? Jeg googlede ordet glæde og fandt en side om en middelalderlig kristen praksis omkring Jomfru Marias 7 glæder. Og der fik jeg denne idé. Må ikke man også kunne finde 7 ting, der gjorde en midaldrende mand som mig glad. Rigtig glad. 7 ting, der var i overensstemmelse med kristendommen. Det var det, jeg skulle bruge min orlov på. Spejde efter de 7 store glæder. Jeg har lavet 3 små film om mine rejser. Jeg filmede mig selv og hvad jeg så med et kamera på et stativ. Kameraet havde jeg lånt af Danmarks Radio. Jeg havde fortalt dem om mine orlovsplaner, og de syntes, det var en spændende idé. Men de advarede mig. Det er meget vanskeligt at filme sig selv. Jeg fandt hurtigt ud af, at det var mere end rigtigt. En ting er at holde kameraet, eller sætte det på et stativ, så billedet bliver flot. En anden ting er at tale spontant og levende, især når man er mutters alene og ikke har talt med andre mennesker i dagevis. Så i løbet af få dage blev kameraet min fjende, og jeg var lige ved at sende det hjem. Men så sagde jeg til mig selv, at mine optagelser jo ikke behøvede at blive til et landsdækkende tv-program. Jeg kunne jo bare filme gode minder. Og det er, hvad man ser i disse film. Gode minder fra 3 fantastiske måneder. Foråret kom sent til Nordnorge. Da jeg ankom den 15. juni, var den sø, som jeg skulle begynde min padletur på, stadig fuld af is. Birketræerne var endnu ikke sprunget ud. Der lå sne over store dele af fjeldet. Jeg havde forestillet mig, at jeg ville fange store fisk, padle gennem elve og søer, se bjørne og elge og ikke mindst ørne. Men i stedet vadede jeg rundt i tøsne, fik ondt i skinnebenet, ødelagde mit fiskehjul og kunne ikke padle nogen steder. Og i stedet for at finde en flot ørnefjer, fandt jeg en kragefjer, sort, slidt og bøjet. Jeg tænkte, hovmod står for fald, for man siger jo, krager flyver i flok, ørne flyver alene. Og jeg tydede kragefjeren som et tegn på, at jeg ikke skulle regne med, at denne tur ville være en stolt sejrstur i vildmarken. Jeg var dømt til det ordinære. Men så kom jeg i tanke om en anden krage, kragen fra Klodshans. Måske skulle rejsen ikke være et eventyr, der ville få polarforskere og eventyrere til at blegne. Måske skulle turen mere have form af en Klodshans-rejse, hvor jeg tog tingene som de kom,
med døde kraver, mudderkager og alt det andet. Jeg har nu besluttet mig for at forlade dette isbelagte dejlige sted, for at tage ned i dalen, hvor jeg kan padle i kano. Jeg forlod højfjeldet og sejlede ned ad Målselven, indtil den løb ud i havet. Min kano er ikke bygget til havsejlads, men alligevel fik jeg 3 fantastiske uger ved de nordnorske fjorde. Her var et dyreliv så rigt, som jeg ikke har set mage til før. Små hvaler, masser af fugle, ørne, oddere, elge og ikke mindst en overflod af fisk. Nu kan jeg høre en lokal. Sådan der. Upti. Og så har vi det klar. Der skal jeg se først. Få dage efter, at jeg havde forladt fjeldet, kom foråret, og det gik hurtigt, og der var meget is og sne, der nu smeltede. De mennesker, der levede omkring de store elve, oplevede den værste forårsoversvømmelse i 50 år. Jeg fik til gengæld en dejlig rød og blød lænestol, der kom flydende ud i fjorden, og den forsøgede mit liv på lejrpladserne ved de nordnorske fjorde. En gang var fjordene og havet hovedfærdselsåren i Norge, og langs kysterne var der en stor bosættelse. I dag har vejene og bilerne overtaget havets og skibenes funktioner mange steder. Og de skibe, der er tilbage, er så store, at mange af de gamle handelsstationer og havne er for små og lavvandede. Det var en helt særlig oplevelse at se, hvordan den overdådige natur blandede sig med menneskelig forfald, ruiner og forladte huse. Like the corn in the fields growing tall, like the grape ripens on the stalk, like the